Slancy. Jeg sidder med en rigtig spændende ting her. En Royal Bragler. Fandme godt nok en lækker dram. Den er meget sådan typisk Royal Bragler faktisk. I aftes, så havde jeg dissekeret en Royal Bragler fra et andet mærke, en på ren bourbon. Og i afslutningen, der har den altså med at tørre ud, men prøv lige at se her. Er det ikke en fin indpakning? Prøv lige at høre her. Den her indpakning her, den får man jo lov til at betale rigtig, rigtig mange penge for. Men det tæller, det er altså det her nede i. Den er på 46%. Jeg kan kun sige, hvilke 46%. Den dufter meget af de her let tørrede frugter. Og så dufter den rigtig meget af brun farin. Og selvom at den har de der 46%, at de er sådan, at de er, selvom den er 46%, du mærker slet ikke procenterne i næsen på nogen måde. Den glider bare ned. Fin ankomst. Altså en rigtig lækker dram, vil jeg sige. Men når jeg tænker på, hvad du kan få, hvis du investerer for eksempel nogle flasker ude ved Brian Fadandel, hvor du kan købe flasker til 750 kroner, som virkelig, og hvor du også kan få Royal Bragler til 700 kroner med en langt højere alkoholprocent, og måske også en langt bredere smag. Men et godt glas er det i hvert fald. Så, hvis jeg skulle anbefale, så ville jeg nok splitte beløbet op i nogle lidt andre flasker fra Royal Bragler Slancy.